Denne korte dokumentarfilm handler om Nidaya, også kaldt for nældedyr eller polypdyr, som er en gruppe af relativt enkle flercellede dyr, der lever i vand og hovedsageligt i havet. Vi kommer ind og taler om selve Nidaya, dræbergopler, vand- og brandmænd, karakteristik, inddeling af store og små gopler, obelia, cyanemone, formering, ernæring, forklaring fra polyp til mimose osv. Klassifikation. Der findes omkring 7.700 forskellige arter af polypdyr i verdens have. På latin kaldes polypdyr Nidaya, som betegnelsen for alle overvejende gelatine maritime rovdyr, der fanger deres bytte med nældeceller. Polypdyr, eller Nidaya, dækker over rækkerne Anthozoa, Medusozoa, Scyphozoa, Cubozoa og Hydrozoa. Disse latinske navne betyder i den rigtige rækkefølge koraldyr, ægte gopler, storgopler, havhvepse og smågopler. Fælles for polypdyr er, at de alle har 2 stadier i deres liv. Den fastsiddende polyp, hvor den bruger sit liv på at producere meduser, og en frit svømmende meduse, hvor den gradvist vokser sig større og større. Polyppernes stamtræ er et meget bredt og avanceret stamtræ, hvor 7.700 forskellige dyr fordeles over klassen, ordenen, familien, slægten og arten. Rigen er til at starte med meget simpelt. Det kaldes bare Animalia, da det betyder dyreriget. En række er definitionen for hvilke klasser, der har de samme træk som den enkelte række. Klasserne i Nidaya hedder Anthozoa, Medusozoa, Cubozoa og Hydrozoa. Under klasserne er der ordenerne, som hedder Coronatea, Copomedusa, Laomedea, Obelia, Hydriota, Certularida og Simaeostea. Inde under ordenerne ligger familierne Cyanida, Pelagida, Hydrida, Dynamena og Ulmarida. Herefter er der slægterne Cyanea, Aurelia og Hydra. Så er der kun den sidste del af stamtræet tilbage, nemlig arterne. Det er kun slægten Cyanea, der har arter neden under sig. De andre slægter har kun én art. Disse arter hedder Capillata og Lamarcki. Slægterne Aurelia har også en art under sig, den hedder Aurita. Hvis vi som eksempel tager den almindelige vandmand, vil stamtræet sådan her ud. Vandmanden hører ind under riget Animalia, da det er et dyr. Det giver os mening. Det hører under rækken Nidaya, fordi det har nældeceller. Vandmanden hører ind under klassen Scyphozoa, altså storgopler, fordi den kan vokse til en vis størrelse, der ikke betragtes som lille. Ordenen vandmanden tilhører hedder Simaeostea, mens familien hedder Ulmarida. Under den familie hører vandmanden så til slægten Aurelia, og under slægten Aurelia ligger arten Aurita. Men hvad kalder man så en vandmand på latin? Når man navngiver et dyr, får det navn efter hvilken slægt og hvilken art det tilhører. Så vores vandmandhed bliver meget simpelt kaldt Aurelia Aurita. Så selvom der er mange tusind forskellige slags polypdyr med endnu flere individer af samme slags, så er det der et avanceret system, der gør det meget nemt at navngive et dyr. Det gør det lidt besværligt, hvis man ikke er ekspert i latin, men sproget latin bliver brugt både i biologi, men også kemi, for at folk bedre kan forstå det, da det er et internationalt sprog, samtidig med at være et sprog, ingen bruger. Nidaierne kan inddeles i 3 klasser. 1. Hydrozoa, som er små gopler og goplerpolypper. 2. Scyphozoa, som er store gopler. Og 3. Anthozoa, som er koraldyr, som forbliver i polypstadiet. En Nidaie, nældyr, kan være opbygget på 2 forskellige måder. 1. Som en fast opvoksende polyp, som med sin ene ende hæftet til en sten eller en anden fast genstand. Eller 2. Som en gople, også kaldt for en meduse, som blot i princippet er en omvendt polyp, men som er fritsvømmende. Mange arter udvikler skiftevis begge disse former, når de genløber deres livscyklus. Langt de fleste lever i havet, nogle få i ferskvand. Nogle er fritsvømmende, som gopler og ribbergopler, andre fastsiddende, som polypper og koraldyr. Karakteristik er det, at legemets vægge kun består af 2 lag celler. Et yderlag, som kaldes for et ektoderm, og nemlig et inderlag, som kaldes for et endoterm. Adskilte af et strukturløst mellemlag, som kaldes for en mesoark. Nidaierne har ingen fiberplader, men bevæger sig ved sammenstrækning af legemets muskler, eller de er fastsiddende. Karakteristik for dem er, at de såkaldte nældekapsler ved skift lammer eller dræber de smådyr, der tjener den som næring. I ektoderm, altså yderlaget, går alle muskeltrådene på langs af legemet på forskellige måder, alt efter legemets form. I endoterm, altså inderlaget, går de derimod på tværs.
Hos goblerne er muskulaturen noget mere kompliceret. Den eneste principielle forskel på ektoderme og endoderme celler er, at de sidste er i stand til at fordøje den føde, der er bragt ind gennem munden. De er i reglen forsynet med fiberhår. Hos polypperne er den som regel kun en tynd støttelammel, men hos goblerne kan den være udviklet til en tyk geléagtig masse med en overordentligt stort vandindhold, ofte 97-98%. Den kan indeholde elastiske tråde og hos storgoblerne og koraldyrene spredte celler. Som sagt, polypdyr bærer alle enstående celler kaldt nældeceller, der kan stikke og dræbe andre dyr. Nældeceller findes blandt andet på polypdyrs tentakler. Når man bliver brændt af en brandmand for eksempel, er det nældecellerne, man mærker. Disse nældeceller kaldes videnskabeligt for nidae, som derfor har givet den taksonomiske række polypdyr sit navn nidae. Nældeceller findes kun hos polypdyr. Der er identificeret 3 hovedtyper og mange forskellige undertyper af nældeceller. De 3 hovedtyper kaldes videnskabeligt for nematocyster, nitrocyster og cytocyster. Nogle polypdyrs nældeceller er giftige hos mennesker. Dette gælder blandt andet den berygtede havhveps, som der findes flere forskellige arter af. Havhvepse findes blandt andet ud fra Australiens kyster i perioden november til maj. Havhvepse findes også i havet ud fra mange lande i blandt andet Sydøstasien. Vender vi tilbage til en af hovedtyperne, nemlig nematocysten, hvilket er et væskefyldt blære, der får oven forsynet med et lille låg. I dens indre ligger en lang hul tråd, nældetråden, som er spiralformet. Trådene er meget spidse torne. Disse torne kan bore sig ind i byttens hud. Ved tråden drejes de ud til siderne og for at udvide såret, hvor igennem nældetrådens lange tynde del nu lettere kan trænge ind videre i byttens legeme. Samtidig trækkes nældekaplens væg sig stærkt sammen og udtømmer kamplens giftige indhold af såret. Giften er vist nok af sammensat natur og menes blandt andet at indeholde et stof, nemlig toxin, der virker lammende på centralnervesystemet hos smådyr. Nogle gobler har så kraftig virkning, at de kan gennemtrænge den menneskelige hud og fremkalde en svinende smerte. Denne her type beskrivelse af nematocyster er de såkaldte penetranter. De varierer i form og størrelse og i tårnens anordning, men deres funktion er hovedsageligt den samme hos alle nidaier. Der findes imidlertid 2 andre typer af nematocyster, nemlig volventer og gluteander. De er ikke giftige, men de hjælper til gengæld til at fastholde byttet. Denne her type beskrivelse af nematocyster er de såkaldte penetranter. De varierer i form og størrelse og i tårnens anordning, men deres funktion er i hovedsagen den samme hos alle nidaier. Der findes imidlertid 2 andre typer af nematocyster, nemlig volventer og gluteander. De er ikke giftige, men til gengæld hjælper de til at fastholde byttet. Nældeceller. Alle polypdyr indeholder nældeceller, som de bruger til at stikke og dræbe deres bytte. Du kan finde nældeceller på polypdyrenes tentakler. Det er dem, når polypdyret rammer et menneske eller et andet dyr, der holder fast i byttet, og i det samme bliver deres harpunlignende modherrer skudt afsted, så de kan sprøjte gift, altså nældeceller, ind i dyret eller mennesket, for at sørge for, at det ikke slipper væk. For eksempel, når du bliver brændt af en brandmand, er det nældecellerne, du kan mærke. Nidaer kaldes de på det videnskabelige sprog, hvilket er grunden til, at række polypdyr også kaldes cnidaria. Der er 3 hovedtyper nældeceller. Disse 3 kaldes nematocyster, nitrocyster og tykocyster. Nogle polypdyrs nældeceller er giftige for mennesker, hvor andre ikke er. Nogle af dem kan vi mennesker slet ikke mærke, som f.eks. vandmanden. Men hvorimod havhvepsen, som blandt andet lever ud for Australiens kyster, er meget giftig for os. Formering og livscyklus. Polypdyr kan både formere sig ved kønnet formering og ukønnet formering. Den ukønnede formering sker enten ved knopskydning eller en afsnøring af det nye individ. Ved en ukønnet formering skal der ikke en han og en hun til at skabe et nyt individ, men der skal blot produceres en kopi. Den ukønnede formering sker hovedsageligt hos koraldyrene. Den kønnede formering sker blandt de store og små gobler, når der er nået til stadiet gobbel. Ved den kønnede formering frigiver hannerne sæd i vandet, og ligeledes frigiver hunnene æg i vandet, så det flyder frit rundt, hvor befrugtningen vil finde sted. I enkelte tilfælde sker der dog befrugtning i hunnen, f.eks. vandmænden. Derefter vil det befrugtede æg blive til en encellet zygote, altså en sammensmeltning af ægcelle og sædcelle.
Zygonen vil videreudvikle sig og blive til en lille larve, som kaldes planula. Larven har en masse små femmerhår, den bruger til at svømme, en kort distance, der er ned til bunden, hvorefter den vil finde et passende, fast og roligt sted, den kan vokse. I denne fase kaldes det for en polyp. Polyppen vil vokse sig større, og alt efter hvilken slags polyp og gobbel der taler om, vil den udvikle sig forskelligt. Smågoblerne vil videreudvikle sig via knopskydning, hvorfra de vil blive udledt meduser, som med tiden vil blive modnet og vokse sig til de smågobler, vi kender i dag, og polyppen vil fortsat leve og lave flere små gobler ved knopskydning. De store goblers polyp vil vokse sig større og komme til at ligne en stabel tallerkener. Når polyppen er fuldt udviklet, kaldes den for strobelia, og er nu klar til at frigive hver enkelt tallerkenlignende individ. Denne proces, hvor det enkelte individ frigives, kaldes for tværdeling. Efter tværdelingen er det nu i det stadie, som kaldes for epyra, hvor de er fritsvømmende individer. Efterfølgende vil de vokse sig større til meduser, og herfra modnes de til de gobler, som vi har i dag. Stobelia vil fortsat leve, og derfor vil et enkelt æg kunne danne mange gobler. Brandmænd. Brandmænd er den mest kendte gobbel langs de danske kyster og i farvandene. De kan blive over 1 meter i diameter i de danske farvande og kan have op til 10 meter lange tentakler. Det er dog meget sjældent, at så store brandmænd kommer ind til land. Den gennemsnitlige størrelse på en brandmand ved kysten er cirka op til 35 cm. Brandmændene ankommer til de danske kyster om sommeren og især til det stærke i sensommeren. Der er især stor sandsynlighed for at møde en brandmand, hvis der er fralandsvind, da vinden vil føre et varmere overfladevand væk. Det betyder, at det koldere vand længere nede vil komme tættere på kysten, og da brandmænd foretrækker køligere vand, vil de følge det kolde vand og komme ind til kysten. En brandmands liv startes, når dens æg kommer i kontakt med sæd, der er blevet spredt af en voksen brandmand. Inde i ægget bliver der dannet en larve, som til sidst bryder ud af ægget og begynder at spise alger. Efter at larvene vokser sig lidt større, sætter den sig fast til en sten, og på dette stadie betegnes som en polyp. En polyp ligner en meget speciel havplante og lever også af alger på dette stadie. En polyp producerer og udsender en række meduser, inden den dør. Med andre ord kommer der mange brandmænd ud af en enkelt brandmandspolyp. En medusa er forstadiet til den fuldt udvoksede goble. I dette stadie vokser den sig større, udvikler flere nældeceller og længere tentakler og begynder at ligne en rigtig goble. Selvom den danske røde brandmand bliver omkring 1 meter i diameter, er der blevet fundet røde brandmænd på op til 2,5 meter i diameter og 35 meter lange tentakler. Brandmænd af disse størrelser lever der kun i havområderne omkring Nordpolen, som for eksempel det Grønlandske hav, Beringstrædet og Vandelhavet. En brandmand spiser alt, hvad den får fat i, lige fra den bliver født af en polyp til den dør. Den dræber alt, den kan dræbe og spiser det. En brandmands våben og jagtudstyr er de lange, tynde tentakler i yderkanten, og de tykkere og mere rødlige tentakler i midten. På disse tentakler sidder der små nældeceller, som virker ved, at det bliver skudt afsted ved kontakt og borer sig ind i byttets hud. På nældecellen er der små modhager, der holder den fast i byttet, og når nældecellen sidder fast, bliver en nervegift sprøjtet ind under huden. Den brandmand, der ses ved kysterne, kan dræbe de fleste små fisk, men ikke et menneske. Det er giften ikke stærk nok til. Vandmanden er et nældcelledyr, også kaldet Cnidaria, som hører til riget Animalia og har artnavnet Aurelia aurita. Den hører ind under slægten Aurelia. Vandmanden hører ind under klassen store gobler og er et af de mest almindelige gobler. Den findes i stort set alle farvand verden over. Den lever af plankton, som bliver fanget af slimet på vandmandens overflade, hvor plankton bliver ved hjælp af nogle silicier transporteret ud i en fødefuge i kanten af vandmanden. Vandmanden består af mindst 95% vand og har derfor næsten ingen fjender. Dog er der nogle fisk, der kan finde på at spise vandmandens kønsorganer, fordi den har et højt næringsindhold. Vandmanden formerer sig aseksuelt, det vil sige, at hunnen optager de æg, hanvandmanden har udsendt,
Efter en tid bliver de til larver, som så frigøres fra hunnen, hvor larverne så svømmer rundt, indtil de fæstner sig til et fast underlag. De bliver så til små polypper, som vokser og danner ringformede indsnævringer, hvor de her indsnævringer så frigøres og bliver til de vandmænd, vi ser i dag. Dræbergoplen er en ribegoppel, også kaldet Stenopora, som tilhører riget Animalia og har artnavnet Memlopsis leidi. Den hører ind under slægten Memlopsis. Dræbergoplen lever af plankton og fiskeæg. De spiser over det dobbelte af sin egen vægt. Den producerer tusindvis af æg om dagen, men har dog på den seneste tid fået en anden goppel til fjenden, som lever af at spise dræbergoplen. Den blev for første gang set i dansk farvand i år 2007. Den lever normalt omkring den amerikanske østkyst, men er kommet til Europa med skibes ballastvand. Den er ikke farlig for mennesker, men den har fået sit navn efter den udrydder fiskebestanden, og derfor med til at skabe iltsvind i havet. Obelia. Obelia hører under kategorien smågopler og kan blive op til 5 mm i diameter. Den tilhører slægten Hylomnidaria og har både polyp og medusastadier i sit livscyklus. Obelia lever verden over, undtagen i det antarktiske hav, og lever kun i den varme årstid. Man finder denne goppel i saltvand ned til en maksdybde på 200 meter. Obelias formering fungerer ligesom andre smågoplers formering gør, dog vil den første polyp via knopskydning danne nye polypper. Det vil sige, at Obelia både har kønnen og ukønnen formering. Den kønnen i medusastadiet og den ukønnen i polypstadiet. Polypperne vil hænge sammen og kommer derved til at danne en lille koloni. Kolonien består af 2 slags gastrozoider med fangearmer, og så er der gonosider, som er uden fangearmer. Begge slags er omgivet af et beskyttende lag. De 2 slags Obelia har forskellige opgaver. Gastrozoiderne fanger føden, fordøjer den og sender den videre til gonosiderne, som danner nye meduser ved knopskydning. Disse meduser vil derefter færdigudvikle sig og starte hele cyklusen om igen og danne nye polypper. Obeliernes meduser er meget flade og har meget korte tentakler. Koralrev og søanemoner. 0,1% af verdenshavene er koralrev, men det er dog kun 10% af vores koralrev, der er blevet udforsket. Mange tror, at koralrev består af sten og planter, men det hele er utroligt nok dyr. Men de bygger bare deres skelet af kalksten, for at de kan beskytte sig selv. Og når de dør, vokser der bare nye koraldyr oven på det efterladte skelet, hvilket betyder, at det kun er det yderste lag, der er levende koraldyr. Der er forskel på koralrevne. Der er de farvestrålende, der har behov for salt og lugen vandtemperatur. De lever af næringsstofferne fra alger og de små fisk, deres tentakler fanger, altså dem, der sidder for enden af kroppen. Der er også koralrev i de koldere og dybere have, men der kan solen ikke nå ned, så de får blandt andet deres næring fra nedfaldende partikler. Disse koraller vokser meget langsomt og bliver ikke lige så store og farverige som de tropiske koralrev. Søanemonen er et saltvandsdyr og har navnet efter blomsten anemone på grund af udseendet. Søanemonen har tentakler beklædt med nældeceller, som den bruger til at lamme og fange sit bytte. Når et byttedyr kommer forbi, bruger søanemonen sine tentakler til at lamme dyret ved at sprøjte den giftige nældecelle ind. Når et byttedyr kommer forbi, bruger søanemonen sine tentakler til at lamme dyret ved at sprøjte giftige nældeceller ind. Søanemonens mund sidder i midten, hvor dens bytte bliver transporteret hen. Søanemoner findes flere steder i verden, også i Danmark. Ernæring. Alle gopler lever af alger i deres tidlige stadier. Larverne fra de befrugtede æg lever af alger fra de bliver født og til de dør som polypper. Over den tidsperiode er de vokset betydeligt og i produktionsprocessen af meduser. De forskellige goplers primære fødekilde afhænger af hvilken art af gopler de er,
og hvordan de har tilpasset sig deres habitat. Ens for dem alle sammen er, at de har tentakler. Det er bare ikke alle, der bruger dem. Som eksempel har vi vandmanden, havvepsen og den røde brandmand. Vandmanden lever hovedsageligt i beskyttede farvande som Kattegat og Østersøen. De lever hovedsageligt ude for Danmark og lever af plankton, som sidder fast i slimen på vandmændens top. Vandmænd bruger ikke deres tentakler til at fange deres bytte, da byttet stort set ikke bevæger sig. Vandmændene har dog stadig tentakler, men de er meget kortere, da der ikke er brug for dem. En havveps er dog en helt anden sag. Den har utrolig lange tentakler i forhold til den størrelse, da den kun bliver omkring 10-15 cm i diameter. Dens tentakler bliver 3 meter lange, men kan trækkes sammen under havvepsen, når den ikke jager. Havvepsen har også en stærkere gift, der altid vil være smertefuld at få ind i sig, og nogle gange dødbringende. Havvepsen findes ude ved Australiens kyster, og er derfor meget specielt, da den angiveligt jages til bytte, og kan ses ved flodudmundinger efter voldsomme regnskyl, hvor potentielle byttedyr kan flyde med vandet. Da havvepsen lever ved flodudmundinger og i have med masser af liv på få kubikkilometer, er det vigtigt, at den har stærkere gift trods den størrelse. Den er også halvt gennemsigtig og halvt lyseblå, hvilket gør den svær at se, før det er for sent. Til gengæld bor havvepsen fætter, den røde brandmand, i de koldere og koldere have ved Nordpolen, hvor der ikke er så mange individer og byttedyr per kubikkilometer som ved Australiens kyster. Derfor er det vigtigt at være så stor som muligt, og det gælder også for tentaklerne. For med længere tentakler kan brandmanden nemlig dække flere kubikmeter, når den bevæger sig. Det øger så chancen for at fange et byttedyr og få noget at spise. Stort set alle gobler med undtagelse af den danske vandmand lever af krabber, fisk eller hvad som helst den kan fange og spise.